Ja, det er så direkte fra webkammen her. Ja, det er så direkte fra webkammen. Okay. Okay. Ja, det er så direkte webkammen her. Okay. Ja, det er direkte fra webkammen. Vi vil godt synge. Og det er højt konkret krav. Vi starter lige forfra. Okay. Hej og velkommen til webkammen. Vi skal lige have vores udstyr på, fordi vi skal synge en sang. Ja, der er så lige en pause på 2 minutter, fordi vi skal lige have vores udstyr på. Sådan. Så vi er sådan nogenlunde klar nu, hvis vi så kunne holde masken sådan bare en lille smule der, ikke? Og hej, velkommen til webkammen her selvfølgelig. Vi vil godt synge en rigtig god sang for jer. Det er højt på en grenkrav, tror jeg nu da. I hvert fald, jeg tror det er ikke helt sikkert, men altså, det er meget. Højt på en grenkrav, så kommer det her til jorden, og rykker den ned. Var den måske en lille smule? Og det var så første video, jeg kan ikke love, der kommer